It's too loud, it's too rowdy, it's too violent. Let's ban all rap music. Ban Tupac. Ban the outlaw immortals. Ban them. You can't break me. Riding through this world all alone. The crow flies straight. The perfect line. Er det Sugaren? Nå, det er Speedo. Okay. Jeg kigger bare. Der er en go-kart-bane inde på den anden side også. Grus eller asfalt? Asfalt. Æsler. Bagbremsen. Aha. Den er ikke vant til at blive brugt så hårdt. Ja, okay.
er sgu okay. Ja. Der har været lidt bedre sti, men der har været noget jordskred åbenbart, siden jeg var her sidst. Ja. Jeg var over og kigge i det område derovre, da jeg kunne høre dirtbike, så jeg kørte herover og spurgte en mand, der gik med hund. Og han sagde, at der var nogen, der kørte herinde i det område. Ja. Da det strækker sig hele vejen rundt om, så er der et spor på den anden side af kløften derovre. Og så nede rundt der, og så om på den anden side, der er en grusgrav også. Jeg tænker, vi lige triller ind. Det kan godt være, der står uvedkommende. Men så kører vi bare hurtigt. Det har jeg gjort med en anden også, da jeg var herfra. Er den sti, der løber deroppe, man kan se? Ja. Super nice at køre. Jeg kan godt forstå, at de har kørt meget dirtbike herinde. Interesting. I'm quite riding this area. Oh, baby. Oh, cliffs and steep ass drop-offs. Oh, we're up here now. Still a long way down. Still don't see a way down. I have to turn off now. This is fucking epic place to ride, but I'm out of battery. And battery charging doesn't open until in 3 hours, so I'm pausing. See you. Jeg tror det er Benz. Jeg tror det er benzin. Ja, men jeg synes jeg fyldte masser af Benz på i går. Men den har godt nok sagt advarsel i et stykke tid. Ja, den er helt tør. Men du kører bare hjem, der ligger en tank lige dernede. Ja.
Jeg har bare ikke nogen penge på mig, faktisk. Jeg tror... Eller jo, jeg har penge. Jeg tjekker lige 2 sekunder. Yes. Og det er jo sgu da godt, det ikke var lige nu. Fuck, hvor nice. You can't break me.